hedder Christoffer Hammerik. Jeg er 13 år gammel, jeg bor i Svogerslev og går på Tørnegårdsskolen. Hvor er du født, Hammerik? Jeg skal sige sådan hej. Nå, det er rigtigt. Hej, Christoffer Hammerik. Hej. Christoffer, jeg vil lige spørge dig om nogle spørgsmål. Hvor er du født? Jeg er født i Svogerslev. Nej, i Roskilde Hospital. Hvordan så eller ser dit barndomshjem ud? Bor du stadig i dit barndomshjem? Nej, jeg har sådan boet nogle forskellige steder. Jeg har først boet i Roskilde, tror jeg. Så flyttede jeg til USA et år. Det kan jeg overhovedet ikke huske, hvordan det så ud. Og så flyttede jeg til Lynge eller et eller andet. Og så boede min far i Odense, og så har jeg skiftet 2 gange her i Roskilde. Så nej, jeg er noget barndom her, men jeg kan heller ikke huske, hvordan det ser ud. Så du bor her i Roskilde? Ja, og i Odense. Og dit barndomshjem, det kan du ikke huske, hvordan det så ud? Nej. Hvordan er din skole? Eller din tidligere skole, hvordan var den, kan vi lige begynde med? Det var okay. Jeg synes, der var lige så meget useriøsitet i det. Ja. Ellers så var det fint nok. Jeg havde nogle gode venner derovre, og det er derfor, jeg skal til skole, så det ikke er lidt for meget larm, at jeg lærer den ikke rigtig nok. Hvad er dit yndlingsfag? Og fysik måske. Kan du huske din bedste ferie? Det er sgu da for mange ferier. Jamen, kan du huske udnævningen? Jeg kan lige frem vælge en, der har været min bedste ferie. Ja. Og det gode ferie, jeg kan sgu ikke udvælge nogen, der har været virkelig sygt god. Altså, alle har været gode, men... Kan du så vælge det bedste... Bare læs, hvad der står i bogen. Okay, hvad tror du, du laver om 10 år? Altså... Skal nok fodboldspiller eller hvad det? Nej. Jeg tror, jeg studerer et eller andet. Eller noget... Forskning eller noget. Fysik noget? Ja, aktivt. Eller... Så læser jeg det også. Eller jeg tænker ikke så meget på min fremtid. Jeg tror, jeg har det godt om 10 år. Det er vi glade for at høre, Christoffer. Det har jeg godt. Og til sidst så vil jeg lige ønske dig held og lykke med de 10 år. Tak. Hej, jeg hedder Mahat Hussein. Jeg er 13 år gammel og bor her i Roskilde. Jeg går på en skole, der hedder Tørnegårdsskolen i Roskilde. Hej Mahat. Hej. Hvor er du født henne? Jeg er født på Roskilde Sygehus i Roskilde. Hvordan ser dit barndomshjem ud? Mit barndomshjem, det er faktisk der, jeg bor nu. Og det ligger i Æblinge, Roskilde. Jeg har boet der næsten hele mit liv, og ja, det er meget fint. Hvordan er din skole? Min skole, den er meget god, synes jeg, og man lærer faktisk meget på den her skole, og så er der mange fag, jeg godt kan lide. Og, ja. Hvad er dit yndlingsfag? Mit yndlingsfag er matematik og fysik. Mine yndlingsfag. Hvad kan du bedst lide af det? Det ved jeg ikke. Jeg kan godt lide matematik, tror jeg. Jeg kan bedst lide matematik. Hvad er din bedste ferie? Jeg har også været på mange ferier, men jeg tror nok Dubai, da jeg var i Dubai i 2012, det var den bedste, tror jeg. Hvad tror du laver om 10 år? Om 10 år tror jeg selv, jeg studerer på enten et universitet i Danmark eller i udlandet, jeg ved det. Jeg har i hvert fald også et godt liv. Okay. Tak for interviewet. Jeg hedder Lydia Kubi, jeg er 13 år, går på Tørnegårdsskolen og bor i Roskilde. Kubi. Hej med hat. Hvor er du født, Lydia? Jeg er født på Roskilde. Det lyder godt. Hvordan så dit barndomshjem ud?
Eller svært? Jeg bor på det nu. Æblehaven. Hvordan var eller er din skole? Det er meget godt. Hvad er dit yndlingsfag? Matematik. Hvad er kan du nævne dine bedste ferier? Bedste ferie. Jeg har haft noget. Hvad tror du laver om 10 år? Om 10 år, så tror jeg er... jeg tror, jeg studerer med... Ved du, hvad det er? Sådan, Studerende. jeg studerer det med... piller. Sådan, Med medicin? ja, med medicin. Jeg vil gerne studere med medicin, når du bliver større. Ja, Ældre. Det lyder godt, Lever.